Yes, vi blev reddet. Han kom 5 minutter efter, vi havde afgivet vores sidste livstape, og her kommer han. Det er ham, vi kan se her. Vores guide for the evening, Mr. What was the name? My name is Bengali. Mr. Bengali. Og her, hvis vi lige... Thank you. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er den mest vidunderlige stjerne, at her. Hvis vi lige kan få slukket lyset 2 sekunder. Han har Janes pandelampe på, og han går lige og piller sig selv lidt i øret nu. Jeg ved ikke, om I kan se det, men det er i hvert fald helt fantastisk. Og vi har fået en kæmpe stor seng ude midt i junglen, eller ude midt i ørkenen, hvor vi skal tilbringe natten under stjernernes lys. Og som Jane sagde, ja, det ville have været sjovt med en kæreste, hvor jeg kun kunne sige, det aner jeg ingenting om. Men vi ses i morgen tidlig til det sidste safari-rit. Og måske lidt solopgang, hvis folk de er heldige.